Jeg hedder Tina, og jeg er model for Flash. I går så fotograferede vi på hotellet her. Der var vi rundt ved poolen, og vi var rundt op ved restauranten. Flash-kollektionen er jo sådan til voksne kvinder, og meget farverig og passer super godt til omgivelserne her i Marokko. Og der er sådan lidt for enhver smag, det er sådan noget komfortabelt og rart at have på. Og altså jeg personligt er jo kæmpe fan af Flash jeansene, og har selv nogle stykker af dem. Men viser det jo til sådan voksne kvinder, der godt kan lide at klæde sig smart og komfortabelt.